så de hårdt ikke har slået ihjel, så kan I køre defense, og så slå... Man får ikke noget af defense, hvis der ikke er nogen, jo. Ah, lad os snakke. Jeg er på vej. Hvor er du henne? Hvorfor går jeg op den vej? Det ved jeg ikke, jeg kommer hen. Oh shit, der kommer nogen. Der er nogen på mig. De er på mig. De er på mig. De er mange... Okay, Gellerup. Nej, du kan ikke gøre noget. Fandt du deres raid? Okay. Hvor er du? Han er der. Her, hvor jeg er. Så de går hen til Glaive nu. Kan man forstå på det. Jeg kommer ned og rester dig. Jeg venter lige til, de går forbi. Holy shit. Oh my god, de er mange. De løber tilbage mod vest. Fuck, der er mange. Ja, de løber hen til Glaive. De har lige været på Research Device. Bro, der bliver bare ved med at fortsætte en række. Det er ligesom at sige Lord of the Rings. De bliver bare ved med at fortsætte. Jamen, altså, du skal jo tænke på, at jeg er jo i den samme række, bare fra Alliance. Men vi løber bare ved siden af hinanden i stedet for... Tro mig, de er 100 gange så mange som jeg. De bliver ved, og de... Bro, det er fordi, du kun ser fremad på mig. Der er også folk bagved mig. Løb. Fuck, de er mange, mand. What the fuck? Ja, man. Gælder rum.